Og jeg ledte, og jeg ledte inde i mig selv. Og det råd, det var det andet svært at finde. Men jeg mandede mig op, og så gik jeg til mig ned og sagde, nu skal vi simpelthen prøve noget af, vi ikke har prøvet før. Ja. Og, og da først det hele du rullede, jamen, så sagde jeg egentlig, at det gik faktisk fint, det løb ikke af sporet. Det kunne det godt have gjort. Der var nogen, der rystede i bukserne, er det ikke rigtigt? Jo, jeg vil sige, der var ikke lige... Altså, nogen de blev meget, meget usikre, og ligesom små børn næsten. Og man blev nødt til at tage og samle dem op bagefter. Så farligt er det heller ikke, alle. Nej. Nej. Nej, nej, og så og give dem sådan lidt styrke, og give dem lidt rødgræd, og sige, op på hesten igen, ja. Men Nina, I tog simpelthen en fuldstændig konkret situation. Ja. Hvad var det, I gjorde? Jeg tænkte, nu tager vi simpelthen tyren på hårdene. Nu skal vi simpelthen have fat i det med vores tid, at vi synes ikke, vi har tid nok. Vi styrter jo rundt og har travlt hele tiden, og uret går, og patienterne, ja, de bliver jo raskere, men i det eget tempo. Og det kan vi jo ikke gøre noget ved. Og så sagde vi, lad os se, om ikke vi kan give hinanden noget mere tid. Og det lavede vi en prøvehandling på. Og der var de inviteret hjemmeplejen ind, er det ikke rigtigt? Jo. Vi sagde, nu skal I prøve at være patienter. Og så kunne de se på, at de skulle lige sætte sig ind i vores arbejde. Ja. Og så de fik en seng hver, og så lussede vi ellers om den med sådan en dags tid. Og det er rigtigt, I hængte dem op i kraner, og de fik virkelig fornemmelse af, ja, at det kan vi også. Ja, ja. Så på den måde, så fik de sådan på egen krop mærket, hvordan det var. Og jeg vil sige efter det, for jeg kan faktisk sige, at de var faktisk lidt mere krævende end patienterne. Så var det som om, så gav det lidt luft, da patienterne så kom tilbage. Og nu er det jo snart jeres tur til at besøge dem. Ja, nu skal vi så ud og prøve. Ej, jeg glæder mig. Ja, så skal jeg sidde i en kørestol, har jeg tænkt. Jeg vil sådan i en kørestol. Og jeg tænkte også lidt stomi måske, jeg lige skal have i gang. Jo. Vi vender op og ned på verden, det gør vi. Og hvad er det vigtigste i det her med de prøvehandlinger, hvis du kunne virkelig sådan presse det ned til nogle meget få ord? Simpelthen få koncentreret budskabet. Hvad skulle det være? Jamen det er simpelthen, først så skal vi have mod. Man skal netop ture og tage livtag med det hele. Men man skal ikke være berøringsangst over for hinanden. Og så skal man bare gøre det. Og det er simpelthen let for... Bare gør det. Bare det gør er bare nok ja. Gode ord. Tusind ja. Tak, Lena. Tusind tak, Finn.